Godmorgen, godmorgen til min vlog her. I dag er min lillebror fødselsdag, jeg står sådan her med halvfærdig makeup. Og jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt at lave sådan en dag i mit liv-agtig vlog, fordi det er altid mega hyggeligt. Så det kommer I med til i dag. Nu skal jeg til at i skole. Og det magter jeg bare overhovedet ikke, men jeg skal lige have en læbestift på. Sådan. Jeg elsker den her farve. Den er så flot. Så er jeg oppe på min skole, og jeg ved ærligt ikke, hvor meget jeg kommer til at vlogge her. Men jeg skal nok prøve at huske det, fordi det er lidt svært, når man sådan noget timer og ikke kan lave så meget. Men jeg skal nok prøve at huske det. Men ellers så håber jeg, at... Okay, jeg skulle til at sige, at jeg håber, I får en god dag, men jeg håber, I har en god dag, eller har haft en god dag. Kom an på, hvornår I ser den her vlog. Ej, hvor creepy. Der holder to præcis ens biler ved siden af hinanden. Jeg synes altid, det er så creepy, sådan, når sådan noget sker. Og nu sidder jeg i bilen igen. Og jeg skal køre hjem. Jeg skal se på. Sådan. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er fucking lige i hovedet på mig. I kan sikkert høre det. Fuck. Men nu er jeg kommet hjem, og jeg har lige fået nogle PR-ting her, som jeg lige tænker, jeg bare lige kan vise jer. Ja. Jeg skal ikke vise dem her, men det er bare lige sådan nogle Kelly Baker brow ting. En brow gel og sådan en brow pencil. Jeg tror, det er lidt for mørke, men det er meget sjovt at sådan prøve nogle forskellige ting af. Og det er ikke sådan, at jeg skal vise dem her, jeg sådan har fået dem sponsoreret. Det er bare nogle, jeg sådan får som reklame, så det er sådan, at hendes brand her sådan kan blive prøvet af nogen og sådan nogle sjove ting. Så det er meget rart, og så synes jeg, det er meget hyggeligt at vise jer det nogle gange. Mit ansigt skinner det godt nok lige lovligt meget. Eller bare mig. Det gør jo ikke så meget for mig, for jeg kan godt lide at være sådan dewy og sådan noget. Men lige det her lys, så bliver det bare sådan shine bright like Isabel Diamond. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set en mindre bryn brow gel ting. Men den er mega mega fed, fordi den kan lige komme sådan ud i hjørnet. Og det kan jeg virkelig virkelig godt lide, selvom den ser skrøbelig ud. But I like. Jeg har lige skiftet trøje, så den har sådan silkeagtige sorte skjorte. Men den er mega irriterende, fordi der er sådan rød knappen af her. Så enten bliver den sådan, hvis jeg har åben her, så synes jeg bare, den bliver sådan for meget-agtig. Men det ved jeg ikke, om jeg bare, nej, det kan man måske godt. I don't know. Men jeg synes bare, den var sådan lidt mere sådan pæn og fødselsdagsagtig. Og så fik jeg også lidt stress af den anden, fordi at jeg frøs i den, og det ved jeg ikke, om jeg gør i den her. Men der er bare sådan blød og mere sådan. Fordi vi skal i aften, eller snart, eller senere, der skal vi til Odense, og så skal vi, hvad skal vi? Vi skal ud og spise pizza, fordi min lillebror bliver 15 i dag, så det er mega nice. Og jeg tror lige, jeg skal lige have ordnet noget af det her shininess i mit ansigt, fordi jeg ligner en, der sveder, og det gør jeg bare overhovedet ikke. Jeg synes, den der app der, jeg ved ikke, hvad det hedder, om det hedder Musical.ly eller Musical.ly. Jeg siger Musical.ly. I ved sikkert, hvad jeg mener, men jeg synes, den er pisse fucking hyggelig. Og jeg ved godt, det er mega sådan mærkeligt at stå sådan noget lip-sync til sang, men jeg synes, det er fucking hyggeligt. Og jeg lægger faktisk rimelig sådan tit videoer derop, så hvis I ikke allerede ved, at jeg gør det, så siger jeg det til jer nu, fordi jeg prøvede at optage en video. Nu går jeg lidt rundt, for det lyser fucker. Jeg prøvede at optage en video med det til min kanal, sådan, hvor jeg prøvede det og sådan noget. Men min lorte MacBook ville ikke optage lyd og ville spille lyd, når jeg sådan optog på min iPhone. Så jeg var sådan lidt... Nope. Så nu vil jeg bare lige sige det til jer, fordi jeg lige lavede en, og jeg synes bare, det er mega hyggeligt. Og I kan gå ind og følge mig, så det er endnu mere hyggeligt. Jeg laver også duet nogle gange, og... So beautiful.
Nu skal vi ud. Nej, prøv lige at vlogge. Du. Nu skal vi ud og have pizza. Det bliver lækkert. Ja, yeah, jeg kunne bare så meget. Jeg er så god. Nu er vi inde i Odense, og vi skal pita. Det er vel det hele tiden noget, ikke? Jeg var lort ud, fordi jeg er fucking træt. Så det er jo bare dejligt. Så, sådan gør man så. Hvad er det for en gold sko, du har på, Philip? Det er fast rocks. Fast rocks. Så fandme gold sidder du. Se det, de flager for dig. Hele butikken flager for dig. Se. Kun for dig, Philip. Kun for dig. Olé. Philip har fødselsdag og brusen fejrer ham. Olé, olé. De har en kosedrik for Alpro. Oh my god. Kan I vide, hvad den koster? Fordi der står Alpro ristdrik. Der koster 20. Kan I vide, om det er det? Jeg fandme ikke ud af ristdrik. Det er faktisk klart. Jamen, det er med kokos jo. Se. Det er jo lækkert. Hvad skal jeg have? Popcorn med. Med sådan noget. Taffel holde er de bedste. Er det de bedste? Ja. Jeg har aldrig smagt den. Ej, det er forkert. Det er forkert. Det er forkert. Det er nok. Kan du nå den? Tak, super. Følger med det her. Køber ind til sit party. Hvad er det, vi køber ind til, Philip? Hvad skal du? Drenger. Fødselsdagsdrenger. Vi skal have cola zero. Men der er kun light. Men kan det ikke være det samme? Nej, zero er meget bedre. Så skal vi også have noget blandt selv. Ja. Jeg glemte fuldstændig at afslutte vloggen i går, fordi jeg kom hjem, så vi X-Factor og spiste lig, og jeg blev træt, og så var det lige pludselig bare sådan, nå ja, der var også en vlog. Så jeg vil bare lige afslutte nu, og jeg håber, at I har nyt at se den, og jeg synes, den var spændende at se. Og så vil jeg bare sige tusind mange tak, fordi du så med, og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Hej hej!